Hej alle sammen. I dag så har jeg Anna med mig. Hej. Og vi skal vise mit fødselsdagshål. Tillykke med fødselsdagen. Og jeg blev 13 år i dag. Ja. Totalt amazing. Og Anna hun vil lige starte med at vise mig, eller vise prøverne. Okay. Amalie har fået 3 prøver. Den første er 3 prøver på Gucci's kollektion af nogle parfumer, der hedder Flora. Den første er den lyserøde, og så er der en grøn, og sidst en blå. Og det næste hun har fået er en Max Factor. Der står der Ageless Elixir. Det er en 2-in-1 foundation plus serum. Det står hernede, ikke? Og det er en Natural 50. Ja, det er det. Og den sidste prøve, det er en Ralph Lauren Dame, selvfølgelig, parfume. Og den dufter mega godt. Amalies tur. Godt. Så kommer vi til de ting, som jeg har fået. Og jeg har fået den her af min mor og far, som er en taske i ægte læder. Så det var den, jeg fik af min mor og far. Og næste ting, jeg har fået, er, jeg kan få den op, af min hund. Så har jeg fået en puderbørste, som er lavet med gedehår. Det er jeg ikke så glad for, men jeg bruger den stadig. Godt. Og gider du på den? Ja. Tak. Og det næste, jeg har fået, er Licious Launch Shampoo fra Aussie, som man kan købe i Matas. Min læber er godt nok pink. Nå. Brain fart. For long hair enough to swish. Så den er simpelthen til langt hår. Jamen. Ja. Videre til gavekort. Det første gavekort er et Matas gavekort på 100 kroner, som jeg har fået af min moster, tror jeg nok. Tusind tak, moster. Og det næste er en Matas gavekort fra min... Nej, det er nok fra min moster. For 150 kroner. Tusind tak, moster. Så er det andet fra min bror. Tusind tak, bror. Og det her er et gavekort til H&M. Ja, det er simpelthen gavekort til H&M. Fra min søster. Jeg siger, hvad hun hedder, fordi at det vil være lidt creepy i min første video. Og det næste er Peace gavekort fra min mormor på 500 kroner. Og så er der ikke mere. Det var det. Hej hej.